lige spille fodbold. Og vi har en gæst, han hedder James. Hej. Det er mig. James. Og nu skal jeg lige have mine handsker på, og så kan Mathias begynde at skyde lidt. Mathias er god til at skyde. Det er jeg enig med. Han er også god til at stoppe mål. Ja! Mathias, vi skal... I dag skal vi øve os på, at vi skal skyde langs jorden. Okay, langs jorden. Så vil jeg ikke gøre det så meget. Så bliver det skyde lidt højt. Jeg sagde jo, han var god målmand. Jeg siger jo, han er god målmand. Nogle gange kan han heller ikke redde dem. Jeg er også god til at skyde, så nogle gange er det lidt svært for ham. God, Ronny. Tak. Skud. Tak. Kom igen. Kom igen. Okay. Hvis I er fan, God, Ronny. hvis I er fan af den her video, Så husk Så skal at I- like og subscribe. og abonner kanalen. Sådan. Og hvis I ikke vidste det, så hvis I trykker på like-button, så bliver den blå. Det var min fejl. Og hvis I har glemt det, så hvis I trykker på like, så bliver den blå. Og hvis I vil købe, og hvis I vil... Mathias han er god til at skyde, men nogle gange så misser han også. Men han er meget god til at skyde. Kan jeg ikke se ham med? Det der, det er et skud. Ej, det kunne I ikke se. Han ramte den stolpe. Ja, jeg stod bag målet. Det var hans skud. Skriv i kommentaren, hvad I synes om skuddet. Og skriv ned i kommentaren, hvem der er den allerbedste. Ronaldo eller Messi. Hvis I er interessant på fodbold, så start i Huse Boldklub. Ja, de er meget gode. Ja. Den her. Hvorfor står jeg så højt? Nu er lige forbi. Han henter lige bolden. James. James, indover! Hvis I kan det. Kom igen. Hvis I elsker mine videoer, så husk at like og abonnere. Jeg startede til fodbold før ham, men det er fordi, at da jeg var lidt før, så brækkede jeg mit ben. Så jeg havde pause i halvt år. Og så har jeg også brækket mit arm og mit tog.
Den sidder rimelig godt hver gang jeg Husk nede i langs jorden. Bare. Det er langt jorden, det er ikke lige at lave. Venstre fod! Og hvis I er venstre fod, det er godt. Men højre, det er også godt. Hvis I vil have det samme fod, som mig og Mathias vil have, så Er vi skal I højre? bare skyde til højre og øve jer. Og hvis I bliver bedre med højre, så skal I også øve med venstre. Jeg skyder med venstre den her gang. Så derfor har Mathias han øver sig. Med venstre? Altid træn jeres venstre. I bliver hvis I bedre. tror, at det her ikke er en farlig video, så kom. Så bare jab. Det skal lige noget, alle sammen YouTubers. Hvad laver du? Godt. Og så vi ved det, så ved I godt, at Mathias han er meget god til at skyde på mål. Og ham der, han har en strik. Ham der, han har... Skriv i kommentaren, hvem I tror, der er bedst. Mig eller James? Ja, Kunne du vise jeg det sammen? står. Må vi være med? Os to, jeg to. Vi laver en video. Shit. Laver YouTube-video. Sorry, mand. God redning. Michael på kassen, mand. Ej, du, der kan vi lige tale om, hvor meget jeg savner at være så lille. YouTube-video på en fodboldbane. Jeg savner det. Ja, rolig Peter, det der, det er noget, der er drukket øl. Så ikke tænk på det der, men... Alt sammen, jeg skal lige vise jer nu. De er lidt skøre. Så hvis I godt... Hvis I synes, de er skøre, så lav også en kommentar med en øl. Lad os se Mathias højder. Mathias! Skyd en højder! Jeg laver long shot. Det var en meget god knip. Jeg vil sige. Der er mange kommentarting, men hvis I går i en boldklub, i en fodboldklub allerede, så bare skriv velkanin. Like for Brøndshøj, subscribe for Husum, og comment for... Kommenter for fix. Og hvis I gør fix, så skal I nok fixe alting. Ja. Du skal lige sige penalty. Ja, jeg scorer. Han scorer for mig. Pæs! Hvorfor sagde vi ikke, hvor det godt vil være med sådan et? Nå, men de der mennesker, de spurgte, om de vil spille kamp, de er teenager. Hvis I er sådan en teenager, så husk at like. Og hvad mere? And subscribe selvfølgelig. Mathias skal skyde højder. Og lad os se, hvor god den bliver. Mathias! Skyd dem højder! Ja, det er lidt langsomt. Hvor er det? Du øver mig så. Nej, det er det, nej. Hvorfor skal du blande mig i de højder? Hvis I vil se et rigtigt skud som Ronaldo, så kan I bare på step 1. Han skyder lige et skud. Have bolden. Går jeg med. Jeg står Og hvis I skal have bolden op, så skal I gøre sådan længere tilbage. Og hvis I skal have den og
Vi skal også den her vej, hvor du skal pege, så hvis du skal skyde den her vej, så skal du have pejlen fod den her vej. Hvis du har den her vej, så skal du pejlen fod den her vej. Forstår I? Det er godt, den er. Og det er sådan her, Cristiano Ronaldo. Hvad sagde du? Du sagde, kom med skud. Jeg prøver bare at kigge. Og hvis I er gode til at chippe, så tror jeg ikke, I er bedre end mig. Jeg tror heller ikke, I er bedre end mig. I kan se, kommer til at se bolden. Nu vil Mathias skyde. Og hvis han misser, så er han Messi-fan. Hvis han scorer, så er han Ronaldo. Jeg er begge fan. Men så godt. Han skyder igen. Ja, Og ja, hvis I godt kan lide os, og hvis I er fan af os, så sig hvad I skal. Abonner, subscribe og like. Like og subscribe. Hvis I godt kan lide vores videoer, så husk at like og subscribe. Bare roligt, det var bare min forkerte en. Og hvis I er Messi-fan, så skal I lave den her kommentar nede i kommentarfeltet. Og hvis I er Messi-fan, så skal I Argentina. Hvis du er med, hvis I er Messi-fan, så skriv i kommentaren Messi. Hvis I er Ronaldo-fan, så skriv Ronaldo. Nej, hvis I er Ronaldo-fan, så skriv syg. Og nu vil I se, først kunne I kun se mig stå på mål, og Mathias score. Men nu kan I se Mathias skyde, men ikke se, om jeg scorer. Men vi skal... Men, bare rolig. Vi skal nok sige, om der bliver scoret. Eller misset! Jeg jubler, hvis den er inde, og jeg jubler ikke, hvis den ikke er inde. Ja! Mathias han lavede bare sådan en for sjov en. Som Mathias han lavede bare den her. Og næste gang, så skal han sige yes, mand. Det gør han næste gang. Næste gang han scorer i hvert fald. Yes, man! Yes, man! Yes! Psycho kick. Jeg prøver at lave headshot på Mathias alt sammen. YouTube-video er snart færdig. Den er også sjældent at se. Yep. Så hvis I kan se den, så Hvis I kommer til at kunne se den, så Og er nu- det sjældent. hvis I se mig skrue, så skal I Men bare. det kan. Og hvis I vil se mig skrue i den næste video, så skal I huske, at hvad? Yes, like og subscribe. Mathias han spiller ud på vejen. Hvad? Ikke noget. Chippy chippy tappa tappa dubi dubi tappa tappa.
Det var et meget blot mis. Ikke også altså? Ja. Jeg henter alle bolde. Og nu slutter vi af med snart YouTube-video, der lander. Og vi siger, vi ses alle sammen. Vi ses alle sammen. Vi håber, at I har næste video. Og vi håber, I har lært noget. Ja, og husk at like og subscribe. Og husk at comment. Jeg kan se det.